Hej og velkommen til eller tilbage her til dagens pengetips. Hver dag skal se på, hvor meget at mine Pokémon-kort er værd. Overordnet set, så vil jeg sige, at det er det bedste kort, du har vist mig indtil videre. Er det været så $100 måske? Nej. Ser du, i slutningen af 2020, der fik jeg pludselig genfundet en gammel interesse, nemlig Pokémon-kort. Jeg oplevede pludselig, hvordan at nogle Pokémon-kort kunne blive solgt for millioner af kroner, og fik en stor trang til at samle på dem igen, efter jeg havde besøg af eventyrmanden her i stuen, som blandt andet fortalte, hvordan han var gået fra 30 til 500.000 kroner i Pokémon-kort på bare 2 år. Jeg måtte der bare få ud og have min egen Pokémon-kort, og lige kort efter, et par timer efter at have mødt eventyrmanden for første gang, der købte jeg altså sådan en Champions Parfair i boghandlen, hvor der blandt andet er en Charizard i, som der ikke tager skade af lige at blive vist lidt frem. Inden det skal jeg faktisk sige, at eventyrmanden også i min video gav mig 3 små blister boosterpakker med Pokémon-kort, hvor jeg faktisk også var så heldig at trække en Charizard heri. Så det var altså 1 stykke Charizard der, jeg fik derfra, og jeg får sådan helt, det kribler i fingrene, når man først begynder at kigge i dem. Der. Og her var Charizard, der altså var med i pakken her. Men det, der jo er spændende, det er, hvor meget er de her Pokémon-kort egentlig værd, og de her 600 kroner, jeg gav for pakken her, er det overhovedet 600 kroner værd? Det besluttede mig for at tage til eventmanden for at finde ud af, hvad min kort det egentlig var værd. Nu er jeg på vej her til Nykøbing Falster, hvor jeg skal ned og besøge eventmanden. Jeg skal ned og vurdere, om mine Pokémon-kort de er noget værd, og muligvis på jagt efter noget andet end Pokémons. Hvad så, YouTube? Hvad sker der derude? Går det godt? Du kører. Hej og velkommen til eller tilbage til dagens pengetips og i Pokémon-grotten her i sommerhuset. Jeg har besøg af Alexander, eventyrmanden. Daniel, Alexander. Hej. Jeg har jo, siden jeg sidst havde besøgt Alexander her på kanalen, som du måske har set og er blevet Pokémon-ekspert, enten ved at se min video eller Alexanders Pokémon-investeringskursus, så har jeg i hvert fald købt et Pokémon-kort. Mm. Og det er det, vi skal se på i dag. Og jeg vil vilje ikke se, du har sendt mig nogle videoer undervejs, og jeg vil vilje ikke åbne en eneste af dem, og så skriver jeg, Daniel, det er True Reaction på YouTube! Og så har jeg, så fordi de blev ved med at stå, som om jeg havde ulæst beskeder på Instagram, så blev jeg ved med at gik ind på dem, og så fik jeg dem væk. Men jeg har ikke set, jeg ved ikke, hvad det er, du har købt. Du har slet ikke set, hvad jeg har. Jeg så kun din box-opening med Champions Path. Ja. Ellers har jeg ikke set nogen af dine Pokémon-kort. Men det kan jo være, jeg har jo købt erhvervet mig lidt forskelligt, og det kan man så vise præcis, men det kan være, at vi bare skal starte med netop den her Pokémon Champions Path, som jo var næsten den, der startede min anden Pokémon-rejse her i mit liv. Den første, det hele startede selvfølgelig med den blisterpakke, jeg åbnede på kanalen. Jeg så gammel fik af dig, og der var en Charizard i. Det var der. Og så var jeg ude og købe den her Charizard-æske i en boghandel efterfølgende. Den kostede 600 kroner, hvis du gerne vil vide det. Men det er det, de koster. Spørgsmålet er jo lidt, der kan vi lige hurtigt kigge lidt på, fordi jeg tror nemlig ikke, min fornemmelse er, at kortene er ikke 600 kroner værd, de kort, der er i. Det er, man kan sige, Champions Path, det er, det er et sæt, hvor du er, du har et kort, du kan gå efter, som der kan tjene penge hjem, så det er ikke et investeringssæt at åbne op. Det er måske mere et investeringssæt at gemme på en lang bane, lang bane gemme. Okay. Men jeg kan da se, du har mange kort i hvert fald, der er mere end bare Champions Path. Jeg har mange kort. De kort, jeg har her, det er vist dem, som jeg fik i de blisterpacks. Det er i hvert fald Evolution til Helmholtz der. Præcis. Så dem har vi haft kigget lidt på. Ganske udmærket kort, og din famøse Charizard selvfølgelig. Den kan lige få lov til at stå herovre. Den kan lige få lov at stå derovre. Så har vi den næste bunke, der er nogle trainerkort, så tror jeg, vi har den her. Nu kommer feedbacken, så du har jo faktisk taget den ud af dit folie. Hvad har jeg? Kom den ikke i et folie? Charizard i sådan en lille plastik bøtte. Nej, det tror jeg altså ikke. Gjorde den ikke? Kan vi også lige se, hvad der er hernede i kassen? Der er nemlig en Charizard. Så hvis vi åbner den her. Charizard her. Det kan godt være, den gjorde. Det kan jeg ikke huske længere. Men værdien er højere i folien, men skal være med det. Men i hvert fald den famøse Charizard, som jeg vil få med i alle sin Champions Path-sæt, men som stadigvæk er ret meget værd, fordi det er virkelig et kort, folk synes er fedt. Et fedt kort.
Så hvad er det værd? Jamen, så skal vi se på standen først. Må jeg tage den ud af, af sin... Vi har en centrering, der er nogenlunde pæn. Der er ikke det store at sige til centrering. Så har vi en overflade, som også er pæn. Og jeg faktisk se, du har et overordnet set et rigtig pænt scorekort. En pæn bagside, ikke? Jo, sindssygt pæn. Det jeg ved ikke, om der er en lille smule her eller noget. Når man lige sætter fra en lille... Jeg tror, at det vil være det eneste, så vil det vil nok være en 9'er, men måske en 10'er, hvis der bliver set bort fra det andet. Der er ikke nogen bug, der er ikke nogen noget som helst. Det er et ret pænt kort. Og hvad den er værd, så man kan sige, så der er meget stor forskel på, hvad de ligesom er værd, når man sælger dem løst, eller hvis man sælger dem graded. Og hvis man sender det ind til grading, så går der et år, før den kommer tilbage. Så det er jo en langsigtet investering. Vi kan godt prøve at kigge på Champions Path. Der er allerede rimelig mange, der er blevet graded. Det var meget interessant. Okay, så vi siger Charizard. PS. Okay. Promo. Champions Path. Bum, der kom der sgu et nummer. Den er på engelsk. Så den hedder 51, 50, 1. 2, 3, 8. Det er ikke altid, at det lige er særlig nemt at finde dem i PSA-systemet. Nogle gange så ligger de under andre ting, end hvad de egentlig er under. Altså den her ligger så under Black Star Promo, i stedet for under Champions Path. Så der er det så en god idé at gå ind og finde stregkoden fra et kort, der er graded? Ja, det er en nem måde at gøre det på i hvert fald. Lige gå ind og så finde, hvad for et 17-nummer har det. Og så, men vi kan se, altså, der er 1300, der er blevet graded PSA 10. Det er rimelig mange. Altså, det vil sige, at den er ikke så svær at få fat på i en høj grade. I PSA 10, der går de seneste her i januar, der er de gået for omkring $160 stykket i PSA 10. Ja, jeg tror, den kommer nok ikke kilde op på PSA 10. Den ender nok på en PSA 9, og der hedder en $75 stykket, som jo i teorien er halvdelen af, hvad du har givet for hele dit sæt. Men man kan sige, hvis du havde fået en PSA 10 udgave, og du så havde sendt den ind, og du havde ventet et år til at få den tilbage, det selvfølgelig også kostet 100 kroner i grading og sådan noget, så var hele sættet selvfølgelig tjent sig hjem lidt til. Ja. Så hvis man får den i 10, og der ved jeg så ikke, hvad sandsynligheden er, men... Jamen, så er vi lidt uden af gaming, men det er ikke rigtig investering på det punkt, men det er i hvert fald et, man kan sige, det er et sjovt sæt, fordi at hvis man får de gode kort i en god stand, så er der noget godt at hente. Men det er sjovt sæt at åbne op. Altså, der er nogle fede sæt. Så det er sådan et samlersæt, men det er et investeringssæt, tænker jeg. Okay. Ja. Jeg har heller ikke tænkt mig at sælge dem. Nej, det er... Så det er min samling. Men du kan jo prøve at kigge her nogle af de kort, jeg fik, som... Jeg ved ikke, om der er jo slet ikke noget, der er noget værd af dig. Jamen, du kan prøve at kigge. Lad os prøve at se. Det er nogle af dem, jeg synes, der var lidt fede. Så vi har en Reverse Weedle. Der må jeg nok sige, den er ikke så meget værd. Lycanroc, den er ikke rigtig noget. Ekans, som jo faktisk, hvis du læser den baglæns, hvad står der så? Der står Snake. Ja, lige præcis. Machamp, altså det er jo et fedt kort. Obstagoon, en ny Pokémon fra det seneste spil, ikke rigtig noget. V-kort ser sej ud, og det er jo fedt, men de er ikke så meget værd. Grablock, ikke så meget værd. Scrafty, ikke så meget værd. Altså okay. Jeg vil sige, det her, det er det er ikke... Det er ikke noget, der skal grades. Nej, det er det ikke. Altså, du skal have nogle chase-kort, der skal grades. Der skal være nogle federe kort, og man kan sige, der er flere af sådan random kort i gamle sæt, der er mere værd at grade. Ja. Men sådan helt nyt der er så mange, du ved, eksempelvis Scrafty. Det er sgu ikke svært at få fat på en Scrafty i en fin stand. Så det er mere til folk, der spiller spillet, end det til så meget andet. Jamen, det tror jeg, det var det, der var i min Champions Path. Så jeg tror, Champions Path, hvis man er meget heldig, så kan man godt vinde en mønt på det, men det er man kan også vinde en mønt på at spille lotto. Så det er et sjovt sæt, som sådan samlersæt, men det er ikke et sæt, som er et investeringssæt. Nej, der skal man jo have fat i noget af det gamle, ikke? Men jeg også meget af det nye, der giver mening, men jeg kan se, at du havde et promokort liggende i din bøtte også. Nå ja, jamen jeg havde jo... Jeg har den her. Jeg har den her, og jeg har den her. Er det noget, der kan noget? Ja, der har vi et Snorlax promokort. Det er ikke noget, der er super efterspurgt, men Jumbo-kort har også ligesom sin, og man kan sige, det er jo et meget nyt kort, ikke? Det var jo et, jeg fik med som en gave, derfra var jeg købt. Ja, jeg vil helt klart anbefale at beholde i sin plastik. Altså det kan noget. Men der er jo blevet reproduceret rigtig mange af dem, og det er et nyt promokort, men de er sjove at have at beholde i plastik. Er det her så mere værd i plastik end for eksempel graded? Altså, hvad er bedst? Nej, så man kan sige, så hvis det er graded, det kommer i en PSA 10, så er det selvfølgelig mest værd. Men hvis du beholder det i plastikken, og det er en pæn stand, og det ligesom er, som det skal være, jamen så er det mere værd end som, altså her er det helt råt, her er det uden noget plastik. Så det kan betale sig at gemme tingene.
godt tip. Det er jo helt sikkert kommet i plastik, hvis det gør. Investment tips! Ja. Så ja, jeg burde nok have lavet Charizard her blive i foliet og ikke pakket ned, men nybegynderfejl, nu ved jeg det i hvert fald fremover. Men resten af pakken her, plus de 10 boosterpakker jeg købte, hvor jeg også fik lidt Venusaur og lidt Mewtwo, det er altså i hvert fald i øjeblikket ikke, fordi det har været en god investering økonomisk set, men for mig har det været utrolig sjovt og nostalgisk, og det føles også bare fedt at sidde her med kortene i hånden. Men udover den her pakke med Champions Path og de 10 efterfølgende pakker, jeg også købte og lavede en livestream unboxing af her på kanalen, så var jeg også ude i lokalområdet for at få nogle Pokémon-kort. Og her der fik jeg faktisk hele den her pose med Pokémon-kort, som vi altså kan se her, hvor der er en stak og en anden stor stak her. En stak mere. Og to små poser med nogle lidt mere sjældne kort. Alle de her kort, alle sammen gennemgik noget ved Alexander. Jeg har klippet det meste af det ud, men hvis du godt kunne tænke dig at vide mere omkring Pokémon-kort, hvad skal man se efter, hvad for noget værd, hvad for nogle gode, så som jeg her. Vi kan lige prøve at tage noget sjovt. Fordi tag noget sjovt. De her Pokémon-kort er i hvert fald lidt sjove. Ja. Det er jo, det ligner sådan, folk plejer at finde det op på loftet. Jamen præcis, og det er nok nogle folk, der har fundet dem på loftet. Ja. Men jeg har jo fundet dem gennem sådan Facebook-grupper i små lokale byer og spurgt, er nogen, der har gamle Pokémon-kort. Vi kan prøve at afsløre, hvad jeg har givet for dem. Price reveal coming up! Og så kan vi starte med at se, om der overhovedet er noget, der er noget værd. Jeg er sikker på, at der er noget værd. For eksempel en hel bunke her, som jeg tror ikke er noget værd. Og jeg ved ikke, om det er overhovedet værd at kigge på. Vi kan prøve at se, altså vi kan prøve at skippe det igennem, og hvis der popper noget op, så kan det jo inkluderes undervejs. Okay, men vil du starte prøve bare at skippe det igennem? Fordi jeg har fundet den her bunke her frem, at det er jo en ordentlig stak, og allerede nu, der kan jeg se nogle lidt sådan mellem gamle kort, fordi det her der har vi simpelthen tale om Pokémon-kort, som er fra omkring starten af nullerne, og vi har noget Houndour, Kavanananana. Delta Species, det er jo det samme sæt, som vi har herude i baggrunden. Og det kunne være, for eksempel en måde, det kunne være... Skibbyt? Det kunne være noget værd. Det var, hvis du for eksempel havde en Dratini eller en Lavitar, som der er nogen, der havde trukket i et blad for mange år siden, kunne sagtens ligge herinde og være noget værd. Ham der ikke? Nej. Så indtil videre, der er det... Det her er til gengæld interessant. Så her der har vi et falsk Pokémon-kort. Og det... Eller også er det bare misprintet. Jeg tror... at jeg ville vurdere, at det her godt kunne være farven også anderledes. Så det er lidt falsk Pokémon-kort. Så det var meget sjovt, at man kan sige, at du spørger, hvorfor er det falsk? Og det er jo det, der er så sjovt ved det her. Men du kan se her, hvordan jungle-ikonet det sidder langt ude. Helt underligt, og farven er underlig, og det er sådan lidt, det selvfølgelig også ud som om, nogen, der har tørret sig røven med det, men det er et lidt nasty-kort. Og så er farven på bagsiden også, hvis vi sammenligner med Butterfree, så har du en lysere blå og en mørkere blå der. Jeg vil sige, det er faktisk et sindssygt godt fake, fordi det føles rimelig Pokémon-agtigt på forsiden, ikke så meget på bagsiden. Men man kan se her, det sidder lidt spøjst. Ja. Normalt så er fakes, der kan man godt finde sådan noget med 8000 HP. Men den har en underlig farve, bare sådan, jeg vil tro det er fake det her, men det er meget godt lavet fake. Okay, heller ikke noget værd. Ja, nej, det tror jeg ikke. Så har vi Butterfree. Altså igen, det er nogle sådan lidt smadrede stand, der er her, men vi kører med det. Så har vi en Graveler, Dratini, god gamle. Ui, Ferret, Tauros, Furo. Farfetched, Standler, Rainbow. Og her kommer vi ind i nogle af de her First Edition kort. Vi kan se hernede, der er et lille First Edition ikon. Det har jeg slet ikke set. Nej, men er det jeg siger? Jeg tror det. Nogle gange, folk gennemgår det her samling og tænker, hvis ikke jeg har en Charizard, så er den ikke. Men iPom her for eksempel, det er jo, man kan sige, standen på din iPom her er jo ikke, den er jo ikke værd at råbe hurra for, den er blevet bukket på midten her, eller så er nogen, der har, det ved jeg ikke, gjort det eller andet. Der er whitening hele vejen rundt i kanterne og sådan noget, men der er stadigvæk folk ud i samlermiljøet, som der gerne vil have en komplet binder med First Edition kort og New Genesis, som det er, man kan se de to stjerner, det er New Genesis mærke, der er, som jo er det her i baggrunden, det er jo faktisk New Genesis bare på japansk. Så det kunne være, at der var nogen, der var interesseret i at købe det. Jeg ved, at folk går efter dem, selvom at de er ødelagt, men det vi taler om sådan noget 3-5 kroner, ikke? Så det er ikke det store. Så har vi Dark Persian, så har vi en Persian, så har vi en Raticate, så har vi en Lanturner igen, der er First New Genesis, First Edition. New Genesis er det kort, som vi i Danmark har flest First Editions af. Fik også en lille smule First Edition af Jungle. Godt og rygte om. Jeg har aldrig selv set det, men det er godt og rygte om, vi havde. Og så havde vi First Edition af New Genesis, en lille smule af New Revelations, og det her er New Revelations. En til. Det må jeg nok sige. Men man skulle tro, der var... Meryl. Der har vi en Meryl, og det er jo... altså man kan sige...
Ja, jeg ved sgu ikke, hvor meget der er at sige til det. Jeg tænker, vi venter til, at der dukker noget vildt og vanvittigt op. Ja. Again, Delta Species. Delta Species er jo specielt, fordi at Cyndaquil er jo en ild-Pokémon. Det er starter-Pokémon i generation 2. Og her der har vi at gøre med en Psychic Energy, der, altså Psychic Pokémon, fordi Delta Species, der bytter alle Pokémon om på deres Pokémon-typer. Ja, ja. Så Delta Species er mere, lad os sige, eftertragtet end mange af de andre. Sådan lidt random set, vi har været igennem indtil. Altså Delta Species, er der mange, der synes er fed. Også selvom at standen igen er jo, altså standen er jo som standen er på Pokémon-kort, der er blevet holdt af. Cubone, Tentacruel, Yamask, Lavitar og Øj. Der var det den, eller hvad? Okay, det er så ikke Delta, men det er samme Pokémon i hvert fald. Der var også en Lavitar, men det var ikke helt den Lavitar, vi blev fat på. Men det ville være fedt, hvis det var. Og det kan jo godt ske, at den dukker op. Så har vi en Granbull, Taurus. Så har vi Skyridge, det er det sæt, som der er blevet printet allerfærrest af under den her gyldne periode på Pokémon, dengang Wizards of the Coast. Det er det sæt, der er det største sæt, men det er det mindste. Det er sæt med flest kort, men det er det, der er blevet printet færrest af. Så folk elsker Skyridge. De er også mere interessante end det, så mange andre. Så er det sjovt, det der kort. Hvad Sørensen? Det ligner sgu da Axels gamle kort, det der. Så det her, det er et kort fra sådan nogle Pokémon Tournaments, hvad hedder det, World Championships. Vinderne får lavet deres eget dæk, så det dæk, de har spillet med, det bliver lavet til et dæk, hvor deres autograf kommer i bunden her. Ja. Og så på den anden side, der er der, der kan man se, det fra World Championships 2004. Så er det her, Axel, er nogen, der har skrevet på det der, eller er det en del af kortet? Det er ikke en del af kortet, det er en anden, der hedder Axel, der engang har skrevet kort, det vil jeg tro. Det her, det er Legendary Collection, det vil sige, det er sådan et reprint af forskellige kort, som vi havde base set 1. Så havde vi Base 2, og så, altså vi havde Base, så havde vi Base 2, og så havde vi Legendary Collection Spearow. Så har vi Swablu, Milk Tank, jo god gamle Milk Tank, hvem kan ikke godt lide Milk Tank, Porygon, Standler, jeg vil sige, altså kvaliteten er bedre end mange af de, altså det er stadigvæk et rimelig brugt kort, men kvaliteten er bedre end mange af de kort, man ligesom ser fra brugt. Og igen, der har vi et Skyridge kort, folk er meget glade for Skyridge, den er ikke perfekt. Hvad er det værd, 2 kroner? Eller? Ja, 2, 3, 4, 5 kroner måske. Altså afhænger af sælger. Det er snart rig. Lige før Rasta har vi Expedition, også et sæt, som folk synes er spændende, men produceret i langt højere grad end Skyridge. Vi hopper videre Meowth, så har vi en Spearow. Så har vi en Chinchou, og her der har vi så en Reverse, det vil sige, det er, ja, altså jeg glemmer, at det ikke sidder på selve billedet, men sidder rundt om. Jeg kan mærke her, der er et stort buk. Der er nogen, der har bukket kortet halvover. Det er ikke et kort, der er særlig meget værd alligevel, så det gør ikke en stor forskel igen. Expedition Meowth, Legendary Doduo. Så har vi en Chinchou fra... det er bare i forhold til alle de her sæt, der har de her mærker her. Det er til e-card reader, som var i gamle dage, hvor man simpelthen kunne indsætte sit kort ind i et spil, og så fik man sådan en lille minispil ind i sin Game Boy. Okay. Så det var meget sjovt, og det her det er så fra Aquapolis, som det her lille mærke her er. Så har vi en Expedition Ponita, så har vi en Electrike mere, en Voltorb, og så har vi en Ekans, igen Delta Species. Ja. Ekans er normalt ikke en Fire Pokémon. Det her har vi til gengæld et kort, der er godt og grundigt blevet, jeg tror der er nogen, der har taget en bid af det op i toppen, der er i hvert fald mærker efter et par tænder. Og så har det kan være det Houndur, der har taget et billede af det. Så har vi en Ponita fra Legendary, Rawls igen, Delta Species, ganske udmærket set, og en del af den er fortsat ikke helt optimal. Skyridge igen, et set, der er værd at lige holde øje med, hvordan standen er. Okay, igen Skyridge. Skyridge, yes, lige præcis. Growlithe er jo også en Pokémon, som der er mange, der godt kan lide sig. Hvis standen havde været bedre, man kan sige, standen er jo ikke perfekt, men den er bedre-agtig end mange af de andre kort. En hvad, en 7'er måske, eller? 5'er, 4'er måske. Så har vi en Delta Species. Ekans, så har vi en Cyndaquil fra Expedition. Så har vi en Delta Species mere her. Så man kan sige, at Delta Species er generelt mere efterspurgt end mange af de her sådan lidt mere random kort. Og her der har vi så et kort, som er mere moderne fra 2011. Jeg kan ikke huske, hvad det her er for et sæt. Munchlax. Nu er vi kommet ud i nogle lidt mere moderne, nogle, hvor der ikke er lige så mange spændende ting, men der er stadigvæk, der findes Goldstar-kort også, som jo godt kunne, som ikke nødvendigvis, det ved ikke, om du har kigget igennem efter det, om der kunne være et lille... Jeg ved ikke, hvad Goldstar det er. Lige præcis. Så prøv at tænke på, hvis vi finder et Goldstar-kort, det vil være helt vanvittigt. Så råber jeg højt. Så bliver jeg forskrækket. Det lover jeg dig for. Slowpoke,
Sphio, Porsi og Goldstar, det er simpelthen, at der er en lille guldstjerne siden deres navn. Ligesom at der kunne være et V, eller der kunne være LV, et eller andet. Eller... Er det fra en bestemt serie af Pokémons? Eller... Det er fra, ja, jeg kan ikke huske, hvad for nogle serier der har det, men der er flere forskellige serier, hvor der er Goldstar kort i. Men ligesom at få en holocort eller sådan noget, så får man en Goldstar? Det er, jeg vil sige, for den periode, der er det bedre, end at få der er det bedre. Holocort. Okay. Men der er nogle af dem, der er sådan holografiske, eller ikke holografiske, for eksempel så er... Nogle IV's udviklinger er ikke holografiske, men har Gold Star fra punkt 5 boosterpakken. Men vi kører videre her. Onix, altså de ligger i hvert fald sådan nogenlunde orden nogle gange, må jeg sige. Chikorita, så har vi en Hoppip, så har vi sgu en Chikorita til. En Vulpix fra Revelations, og her har vi da godt nok. Her har vi Kåre, ikke? Det er et base set, og jeg vil gerne kunne sige noget om, at det også er specielt og sjældent, og sådan, jeg vil sige... det er lige før, der er mere snavs på kortet, end der er kort. Men, er det ikke sjældent? Det er sjældent snavs fra børnehave et eller andet sted. Så har vi Shoggle, så har vi Kokos Grimer, Paris. Chinchou igen, first station. Jeg vil så godt nok sige kortet. Jeg vil skyde på, det er Markus, gamle kort. han har haft det i lommen mange gange. Det er blevet elsket. Ja. Meget højt. Meowth, Chinchou, Snubbull, Growlithe, Brock's Vulpix, Cyndaquil, Delta Species. Igen, en af de bedre kort at få. Sørme som ikke der var til. Skal vi prøve at se, hvordan standen er. Ikke optimal. Der er whitening rundt om kanten. Men overordnet set, så er det egentlig et pænt nok kort. Så har vi Bellsprout og en Drowsy. Og en Weedle fra Skyridge, god gamle. Ja, ja. Og så har vi en Vulpix, Delta Species. Og igen, Vulpix er en af de Pokémon-kort, som folk er ret glade for. Så det kan bestemt... Ja, det er jo også noget af det, der altså primært... I hvert fald det, jeg synes, jeg har lært, du kan sagtens bare tage nogle videre. Det er vel primært, at det, man skal gå efter, det er selvfølgelig... Altså, jo ældre de er, jo færre der findes, jo bedre stand de er, og så jo mere eftertragtet, efterspurgte de her Pokémon er. For eksempel vil folk gerne have en Pikachu og en Charizard, men der er måske ikke så mange, der gerne vil have en Vimonat. Eller... Det er godt kort. Nej, det er nok. Venonat, her er der meget stor forskel på de to, for eksempel. Både det, at Skyridge udgivet meget færre oplag, men også, at Lapras er en fan-favorite. Det var, at Ash havde en Lapras, som folk var helt vilde med. Ja. Venonat, det er sådan en Pokémon, der er lidt irriterende at fange, hvor det sådan, nu går jeg rundt ude i skoven, og så finder jeg en Venonat ind i spillet, og så, pis os. Ja. Lapras til gengæld, det er en sjælden Pokémon. Folk synes, den er fed. Så der er mere at komme efter. Standen er stadigvæk, du ved, der er mærker i siden og sådan noget, men det er et bedre kort, uden tvivl. Cyndaquil igen. Masser af Cyndaquils fra Delta Species. Det er meget godt kort at have derfra. Så har vi en Glaceon, og igen, jeg ved ikke, om det måske ikke har været første appearance af Glaceon, så ville den jo være mere værd. Ja. Jeg kan ikke huske, hvornår Glaceon kom ud første gang, men i hvert fald så... at det er et pænere kort end mange af de andre kort. Så det kunne være, at der var noget, men det er ikke rigtigt. Altså, vi taler om kroner, ikke om, du ved, mange kroner. Nej. Så har vi Poliwhirl, Lumbre, Primeape, Indigo, Plateau. Ved du, hvad det her det er værd? 40 øre. Jeg ved det ikke. Ikke rigtig så meget, tror jeg. Marowak, Mr. Mime Jr. Der har vi den. Lille Mr. Mime Jr. Her har vi så en Team Rocket Returns, og det er også et Pokémon-kortsæt, som mange er fans af. Så hvis jeg husker rigtigt, jeg kan jo ikke huske alt i hovedet, men jeg tror, det er det første eller et af de første sæt, der kom. Et af de første sæt, der kom lige efter, at Wizards of the Coast var færdig med at producere Pokémon-kort. Så det er et af de første Nintendo-producerede Pokémon-kort. Okay. Vi kan også lige se, om der står et årstal nede i bunden her. Det står 2004, så det er ikke langt fra korrekt. Så det er jo meget fedt. Det kan noget. Og så har vi... lidt kort til sidst Pidgeotto og en Unown med blændet kort. Så jeg vil sige, overordnet set, så har du helt klart fundet nogle, afhænger af hvad prisen er, men du har fundet nogle gode kort. Altså, der er nogle af dem, som er interessante og som folk leder efter. Og når det kommer til at færdiggøre sin samling, så nogle gange, så siger man, ved du hvad, nu hopper jeg sgu bare på et, der er lidt opbrugt. Så der er nogle af dem, der er noget at komme efter. Så hvad vil du sige, hvis jeg nu havde købt dem her sådan brugt? Hvad vil du sige, en fair pris var? At jeg max måtte have givet for dem her? Det var ikke 1,5-2 kroner stykket. 1,5 kroner stykket.
1,5 kroner stykket, og hvad er der, 200 is? Ja, det er nok mindre. Det vil sige, jeg skal i hvert fald ikke have givet over 300 kroner. Nå. Jamen, så er det godt, jeg har givet 0 kroner for dem her. Nej, profit, er du så færdig? Ja, jamen, det er meget godt. Ja, okay. Det er skide godt. Altså prøv at høre, man kan sige, at den bedste pris er jo, er jo gratis, ikke? Ja. Så det er jo udmærket kort. Standen var lidt varierende. Der var nogle navne på forskellige børn, ja. Skrevet ind på det, men det var okay. Jeg synes, det er godt købt, du okay. har kort dig så, det må jeg sige. Ja, ja. Det er okay til 0 kroner. En god modtagelse, du har fået der. Ja. Ja. Okay, så dem her, dem har jeg faktisk, dem i den her beholder, dem har jeg faktisk givet noget for. Dem har jeg ikke fået gratis. Så spørgsmålet er, om... Jamen, det har været et godt. Se på det. Jeg var ude at forhandle. Du har forhandlet simpelthen? Forhandlet med en gammel pensionist. En gammel pensionist? Der havde siddet og kigget på, om der var stjerner i hjørnerne eller ej. Så for satan. Så er det jo ikke sikkert. Nå, men vi har startet med her. Du har simpelthen en Gyarados Magikarp. En eller anden form for holo noget her fra 2015. Merlin Stickers Flix Pix. Jeg er ikke bekendt med den. Men den kan sgu stå herovre ved Charizard. Øj, hvis den kan stå okay. herovre. Så har vi Raichu. Bum. Nu kommer vi jo så ind i noget lidt mere spændende, ikke? Så vi har jo hernede, kan vi jo genkende den. Hvad ja, hedder den? Den hedder... Kom så, Sky... Skyridge. Lige præcis. Ja, der har vi en Delta Species Azu Meryl Reverse. Og her har vi jo så det perfekte eksempel på, hvordan at min her ikke glimter i navnet. Kan du se det? Ja. Ja. Der er ikke noget, der ligesom er... der er ikke noget... du ser her, der er ligesom det lyser op fra den, ikke? Det gør de her ikke. Det er derfor, det er anderledes. Om Azu Meryl, så har vi en Mewtwo Delta Species. Det var meget god ind at få fat på. Okay. Så starter vi ud noget af det pæne her. Så det her, det er jo en Holland Phantoms. Og standen er okay. Ikke perfekt, men den er okay. Så nu tillader jeg mig altså lige at smide den i et sleeve. Fordi det ved jeg, det er jo et godt tegn. Det er et godt tegn. Det første sleeve der. Så centreringen er jo skubbet fra op til ned. Ja. Men overordnet set vil jeg helt klart sige, at skal lige sikre, at der ikke er nogen buk i kortet. Overordnet set, så vil jeg sige, at det er det bedste kort, du har vist mig indtil videre. Også, nok, også bedre end Charizard her bagved. Det ved jeg ikke. Skal vi prøve at kigge på, hvad den vil gå for? Det vil nok være en PSA 7, det der. Okay. Mewtwo, Holland, Phantom, så. Der er 45 graded i alt. Det er ikke mange af det. Mewtwo, Reverse, nej, det er ikke så mange, men det er jo så heller ikke, fordi der har været den helt store hype omkring de her sådan, du ved, midten af 2000-tallet kort. Men jeg kan se, der er slet ikke blevet solgt nogen for nyligt under PSA 9. Her i december er der blevet solgt en PSA 9 for $200. Så vi kan måske regne med, at hvis den blev graded, ville den være. Så ville det være cliffhanger. Du kunne simpelthen høre den gik ud. Jamen, jeg kunne se, at den trak sig tilbage. Nå, for satan. Er det været så $100 måske? Nej. $50? Nej, 30. 30? Okay. Nej. Er du sikker? Hvis du har $100, så må du gerne købe det. Nej. Nogle af de kort, som vi så fandt frem, blandt alle dem her, faktisk fik heldigvis gratis og betalt 50 kroner for, der var der altså nogen, der var spændende, blandt andet de her Delta Species, hvor vi har en Totodile Magnetic Pichu, og vi har noget Mewtwo og noget Charmeleon Delta Species. Det kan godt være, at de måske især på sigt, de bliver noget værd. Dem har i hvert fald givet et sleeve, og så er de kommet herned i. Der var faktisk nogle af mine kort, der faktisk havde en ret pæn værdi. Og det var nemlig hele den her samling her, som jeg har købt af en af mine følgere her, Stefan. Måske du så med. Jeg har simpelthen købt hele Stefans barndomssamling her af Pokémon-kort. Den var han så venlig at tilbyde mig, og jeg slutter til med det samme. Havde en mega sjov livestream med økonomichefen her i stuen igen, hvor jeg gennemgik og åbnede alle dem her. Og hvis vi bare lige slår op på første side her, så kan vi faktisk se, at jeg har alle tre udviklinger af de tre starter-pokémons. Henholdsvis Bulbasaur, Squirtle, Charmander, der bliver til Venusaur og Blastoise, og en Charizard, der er jo det ret efterspurgt kort. Vi så nærmere på mange af de her kort nede ved Eventyrmanden også. Og det her, det er så meget, som de muligvis er værd.